Hej, i dag der vil jeg vise jer, hvordan at I laver jeres egen hårboosterolie. En hårboosterolie er en blanding af olier, som kan være med til enten at booste hårvækst. Det kan også være en olieblanding, der er med til at få håret til at få mere shine. Men det vigtigste ved de her hårolier, det er, at du bruger den for at hjælpe din hovedbund, så den hverken er for tør eller for fedtet. Og så bruger du den til at hjælpe din hårsække med at simpelthen lave stærkere hår. Det skal siges, at hvis du ikke genetisk har tykt hår, så kan du heller ikke få tykt hår med den her olie. Men hvis du har mistet hår på grund af graviditet eller stress eller noget hormonelt, så kan den her olieblanding være med til at styrke dit hår og hjælpe din hovedbund med at kunne få den her øgede vækst igen og i hvert fald få sunde hår ud. I den her opskrift der vil jeg bruge ricinusolie, sesamolie, avocadoolie, og så vil jeg bruge cedertræolie. Ricinusolien her er rigtig god til hårvækst. Den går ind og beskytter hovedbunden, og hvis du døjer med skæld, så har den en antiinflammatorisk effekt, der gør, at sådan noget som skæld, at det forsvinder. Og så er den selvfølgelig utrolig plejende. I ricinusolien er der rigtig mange vitaminer og rigtig mange fedtsyre, og det er noget af det, som vores hår har rigtig godt af. Sesamolien, den er et super godt middel til, hvis du allerede har lidt beskadiget hår, så kan den gå ind og hjælpe med at gøre dit hår sundere og stærkere. Sesamolien kan også gå ind og hjælpe med at stimulere din hovedbund og på den måde øge din hårvækst. Og som sagt tidligere, så kan sesamolien også bidrage til, at de hårstrå, der kommer ud på ny, eller bare det hår, der vokser ud, får den her stærke start, og derfor kan du få et stærkere og mere tykt hår. Avocadoolie er fyldt med omega-3 fedtsyrer, og oliens vitaminer er med til at give øget blodcirkulation i hovedbunden. Derudover så bidrager avocadoolien til en rigtig flot glans til håret, så hvis du har et tørt hår, så er avocadoolie rigtig godt. Og så til sidst den æteriske olie, vi bruger, som er cedertræsolie. Den går ind og hjælper med blodcirkulationen i hovedbunden, ligesom avocadoolien gør, og hjælper til en øget hårvækst. Cedertræ er også rigtig god til, hvis du har et øget hårtab, så kan den hjælpe med at gøre, at dit hår ikke, at du ikke taber lige så meget hår. Så hvis du har for eksempel et problem med udtynding af håret, altså at du får nogle skaldede pletter, høje tindinger, så vil det være en rigtig god idé at bruge en hårolieblanding med cedertræ i. Nu vil jeg lave blandingen, og bagefter så vil jeg vise jer, hvordan at jeg bruger den. Det første, jeg starter med, det er, at jeg tager en dåse. I kan se, den har sådan en lille tud her. Og det synes jeg bare gør det lidt nemmere, fordi jeg vil rigtig gerne have den hældt herover på. Du kan også sagtens bare beholde den her i, alt efter hvordan du vil bruge din olie. Hvis du skal bruge rigtig store mængder, hvis du har et noget længere og kraftigere hår end mig, så vil det være en rigtig god idé at kunne dosere med den her. Jeg vælger at hælde den over på en flaske med pipette i. Jeg synes, det er nemmere i mit hår at dosere med den her. Jeg starter med sesamolien. Nu tager jeg 2 teskeer.
Så tager jeg ricinusolie og tager også 2 teskeer. Så tager jeg avocadoolie. Den skal helst være uraffineret, som I kan se, så den her den er helt grøn. Det betyder, at den er uraffineret, og derfor så er der også mange flere fordele i den. Når den er uraffineret, så er der også flere vitaminer i og flere fedtstoffer. Og vi tager også 2 teskeer af den. Og til sidst så tager vi vores cedertræolie. Og den tager jeg 5 dråber af. Så tager jeg en lille spartel, og så rører jeg rundt. Du kan selvfølgelig lave en større portion, hvis du har et større hår, og hvis du ønsker at kunne opbevare det, så du ikke skal lave en ny portion hver gang. Så enten så kan du opbevare din olie, kan du se den her, bare sådan her, eller så er det nu, at du hælder over på flasken. Sådan der. Nu vil jeg vise jer, hvordan at man kan tilføje det. Du kan enten dryppe det direkte i. Jeg kan godt lide at proppe det på fingrene. Så synes jeg, at jeg har lidt mere kontrol. Og så masserer du det bare ind. Så giver du dig selv en lille hovedmassage imens. Og sørge for, at det her det kommer godt ned i hårbunden. Det er altid en god idé at varme olierne op imellem hænderne, så er det som om, at de virker lidt bedre. Og til sidst så tager jeg lige en lille smule. Og til sidst så tager jeg lige en lille smule og varmer op, og så giver jeg det også i enderne. Du kan vælge at bruge den her olie om aftenen og så sove med det, så det får rigtig lang tid virkning. Eller så gør det
noget tid inden, at du alligevel har planlægget at skal vaske dit hår. Imens at jeg venter på, at mit olie får lov til at trænge godt ind i håret og i hårbåndet, så vil jeg lige fortælle, at når jeg så skal ud og have vasket mit hår, så starter jeg med at tage noget shampoo og komme det i mit tørre hår. Simpelthen masserer det godt ind i hovedbunden og ind i min hårstrå, og så skyller jeg efter. Grunden til, at jeg starter med at bruge shampoo i tørt hår, det er fordi, det kan blive rigtig svært at få olierne ud, hvis først at du har gjort dit hår vådt. Efterfølgende vil jeg så vaske mit hår, som jeg plejer. Du vil selvfølgelig gøre lige præcis, hvad du har lyst til, men det er bare et tip, hvis du føler, at olierne ikke kan komme ud af dit hår efter sådan en omgang oliebehandling. Så kunne det være, at det var værd for dig at prøve at simpelthen gøre det i tørt hår i stedet for. Nu er det næste dag, og jeg har vasket olien ud af mit hår. Det eneste, jeg har gjort, det er, at jeg har proppet en lille smule olie i, efter at mit hår er tørt. Bare lidt for at give det noget mere pleje. Og som I kan se, så er der slet ikke noget fedt eller noget som helst. Det er ikke fordi, at mit hår er helt olieret. Det er bare dejligt blødt og har fået en masse næring. Så jeg håber, at I kunne lide den her video, og hvis I kunne, så giv den endelig et like og subscribe til vores kanal. Det vil hjælpe os rigtig meget. Så ses vi bare i næste video. Hej hej!